velkommen her til Askometret. Her kan du efterligne mig og selv finde hoved og hale i de politiske partier. Lige hernede under ligger selve Askometret. Ved hjælp af det kan du se, hvor mange stemmer partierne står til at få, hvem de kan danne flertal sammen med, og hvordan de klarer sig dag for dag her i valgkampen. Det eneste, du skal bruge, er en computer med enten en mus eller en touchskærm. Du kan også lege med på din tablet, hvis den har Flash installeret. Nu skal jeg forklare dig, hvordan det virker. Du kan også læse instruktionen lige hernede til højre. Nederst til højre på selve Askometret, der finder du de 3 knapper. Og her kan du vælge, hvilken funktion du gerne vil lege med. I knappen Sammenlign regering, det er her vi er nu, kan du måle 2 partier op mod hinanden. Det gør man ved at trække for eksempel Venstre op i venstre hjørne, og så kan man sammenligne med Socialdemokraterne. På knappen Dan regering, der kan man lege med forskellige regeringskonstellationer. Man kunne lege med muligheden af, at de radikale kunne vælge at gå over til den blå blok, så trækker man den vej over. Og den sidste, det er knappen over tid. Der kan man vælge at kigge på partierne, hvordan de har udviklet sig i meningsmålingerne hen over forskellige perioder. Man kan se deres meningsmålinger hen over de sidste 14 dage. Vi kan prøve at kigge på Socialdemokraterne, hvordan de har udviklet sig. Man kan se på samme parti på en 3 måneders sigt. Og så kan man endelig se deres udvikling i meningsmålinger helt tilbage fra 2007. Og man kan også vælge at sammenligne, og her kan vi så sammenligne med Dansk Folkeparti. Og så kan man se, hvordan 2 partier måler sig op mod hinanden i meningsmålingerne over tid.